4, 4, 7, 4, 7.
Der er godt nok mange mennesker lige pludselig. Vi må køre videre. Nej. Har du tid? Jeg skal være åbnet lidt, ja. Det er der nu. Ja, det skal det nemlig. Og det er dyn op. Men fordi sådan kan jeg bare. Nej, men på min køkken. Åbne nu lidt. Åbne nu lidt. Nej. Nej. Det er okay så. Det er sådan en lille.